Vi har jo tradition for, at en af jer nye læger, næsten læger, får ordet. Og jeg vil nu give ordet til CanMed, det lyder rigtig godt, Anders. CanMed, Anders Breinbjerg, der vil prøve at fortælle lidt om, hvordan han ser livet og det, han skal til at i gang med sammen med jer. Så indtil videre, tak for talen, eller tak for ordet og tillykke. Anders, come on. Tak for den fine introduktion. Nu har Allan sagt en hel masse, og nu bliver det lidt hyggeligere. Ja, så står vi her. Det er dagen, vi har gået og ventet på de sidste par måneder. Dagen, hvor vi endelig kan kalde os helt rigtige læger. Jeg vil gerne starte med at ønske alle et kæmpe stort tillykke og godt kæmpet. Det har krævet rigtig meget for at komme hertil, hvor vi står i dag. Dertil skal også lyde et kæmpe tillykke til alle pårørende, der i disse uger har fået en læge og nogle en læge mere i familien. Jeg vil også gerne have lov til at sige mange tak til jer, kandidater, for at I har udvist mig den tillid at lade mig repræsentere jer her i dag. Det er en meget, meget stor ære, som jeg sætter meget stor pris på. Jeg vil i denne tale forsøge at tage jer med på en lille rejse igennem vores tid som studerende her på universitetet. Det har været en tid fyldt med oplevelser, og hvor det faglige ikke altid er det, som har fyldt mest i hverdagen. Når jeg står her og kigger ud over jer alle, så føler jeg mig utrolig stolt. Jeg synes, det er fantastisk, hvad der er sket med os alle sammen her de sidste 6-8 år. Vi er blevet læger, mens andre er blevet Twitter-mus. Tænk, at nu har vi været studerende så længe, og så med et, så er vi færdige. Det er næsten ikke til at forstå, og jeg tror, at mange stadig føler sig som medicinstuderende. Jeg gør i hvert fald. Hvornår man begynder at føle sig som rigtig læge, det ved jeg ikke. Det vil tiden vise. Alle husker nok den første dag på uni. Jeg var kommet ind med toget ud fra Herning, og havde printet et kort over byen og universitetet. Fint at starte dagen med et lille orienteringsløb. Og jeg fandt der også frem til stakladen, hvor der stod masser af andre unge mennesker. Sommerfuglene i maven var nærmest uudholdelige. Alle var vi spændte og fulde af iver efter at tage en ordentlig bid af den kage, som livet havde tilbudt os, efter at være flyttet til en ny by og startet på et nyt studie sammen med en masse nye mennesker, som vi ikke kendte endnu. Efter ganske kort tid begyndte der at ske noget bag de lukkede døre. Det lød mest som om en flok gorillaer var blevet lukket fri i kantinen. Med huden og hyl. En efter en blev vi lukket ind til en flok kirurger i fuld operationsmundering, med hårnet, masker og det hele. Hver en blev vi taget under armen af en tutor, og vi sned til vores hold. Og så var vi ligesom i gang, indført i, hvad der skulle vise sig at være et helt særligt fællesskab. Resten af dagen gik med rundvisning på uni, rystede sammen leje og masser af snak. Det viste sig jo at være nogle dejlige mennesker. Og vi fik snakket om flytning, lejligheder osv., da mange af os jo lige var flyttet til Aarhus. En af pigerne fra mit hold var så uheldig ikke at have fundet noget sted at bo endnu. Og siden hun var stor friluftsentusiast, jeg var så mere nærliggende, end at slå sit iglotelt op ude foran Stor Anatomisk. Så kunne man jo sove lidt længere om morgenen. Det viste sig så senere, at hun var en såkaldt fubruser, altså en af tutorerne, der den første dag havde klædt sig ud for at teste os lidt. Man er ikke specielt skeptisk, når man kommer sådan et nyt sted med så mange nye indtryk. Herunder kan også nævnes den højgravide, der røg og drak sig fuld i baren, samt de engelsktalende afrikanske prinser, der hele tiden gerne ville vide, hvad alle de kvinder nu lavede her. Og det sluttede ikke her. Under introduktionen havde vi oplæg fra de forskellige studenterforeninger, og her snitter sig også forskellige numre ind. Der var for eksempel Foreningen af Danske Lægebørn, for lægestuderende med baglandet i orden. Her kunne nye studerende med lægeforældre blive medlem af en forening, der lovede sponsorerede skiture til Canada, private mentorer på private læsesale, sponsorerede rødvinsaftener med mere. Det lød særdeles tiltalende for mange, og der blev hurtigt sendt en liste rundt, hvor de heldige kunne skrive sig på. Det viste sig jo så senere at være fup. Men arbejdet var ikke helt spildt. Dem, der havde nået at skrive sig på listen, fik nemlig æren af toiletchancen, da vi så skulle på rustur. Disse tutorer havde et fantastisk sammenhold,
og deres ro og glæde over de nye studerende gjorde hurtigt, at alle følte sig godt tilpas. I løbet af vores første uger havde vi masser af arrangementer sammen med vores tutorer, og allerede her skabte vi de første relationer på tværs af årgange. Et fænomen, der skulle vise sig at være kendetegnende for medicinstudiet. Nå, efter et par uger var vi så klar. Udrustet med bøger for flere tusinde kroner, farveblyanter til vores komplicerede histologi-tegnekursus og en knoglekasse med en halv inder. Nogle vil nok mene, det var lidt bestialsk at være stolt af sin døde inder, men det var vi. Men bøgerne var bestemt ikke alt. Medicinstudiet viste sig at være mere og er meget, meget mere. Der er foreninger og masser af dem til alle slags interesser. Der er for eksempel idrætsmedicinerne, som arrangerer skiture og skovture og andre tilbud til de aktive. Der er IMCC til de rejselystne. Der er SMS, Selskab for Medicinsk Studenterforskning, der hjælper studerende med forskning under studiet. Herudover er der nærmest ikke noget speciale, som ikke kan bryste sig af at have sin egen forening på medicinstudiet. Så man kan få alle sine faglige lyster opfyldt. Også Medicinerrevyen skal nævnes. Med deres fantastiske shows har de tryllebundet medicinerne år efter år. Når man ser, hvor professionelt det er blevet over de sidste år, kan man kun måbe. Der er selvfølgelig også Umbilicus, vores allesammens festforening, som fredag efter fredag langer øl over baren til trætte medicinerhjerner, der har brug for lidt frirum i alle læsningen. Og som om alle disse tilbud ikke kunne stjæle nok af ens fritid slash læsetid, så kommer der også lige alle de fælles studenterarrangementer på universitetet oveni. Her kan nævnes Danmarks største fredagsbar, en dag med sport og fest på tværs af de forskellige studier, og ikke mindst Kapsejladsen, det årlige tilbagevendende arrangement, der i år løber stablen for 17. gang. Jeg har selv haft æren af at være en del af styregruppen bag dette event. Alle de timer, der bliver lagt i at stable denne ene dag på benene, giver næsten et helt års arbejde forud, giver sig 1000 folk tilbage, når man oplever de 25.000 feststemte mennesker på skrænterne i Uniparken, alle sammen stolte over netop deres studieretning og hæppende på deres hold. Men selvom Kapsejladsen er en modificeret ølstafet, hvor det handler om at vinde og hjemtage det gyldne bækken, så er alle alligevel vindere den dag, da vi alle lige præcis den dag er en del af noget meget større end en sejlads med gummibåde og drejen omkring tomme ølflasker. Arrangementet er en hyldest til fællesskabet på Aarhus Universitet og studerende generelt i hele Danmark. Og at vi som medicinstuderende fra Aarhus Universitet hvert år får lov til at arrangere denne havefest, det er en meget stor ære og et privilegie, som vi skal værne om. Udover de før nævnte arrangementer, skal også nævnes højtiderne. Her står især et event mit hjerte meget nært, og det er Lucia-optoget, som Tågekammeret, Festforeningen for Matematik, Fysik og Datalogi, står for. Hvert år den 13. december iklæder de yndigste mandlige studerende sig de hvide silkeråber, og i fast takt syngende forsøder de dagen for det spisende folk i matematisk kantine. Skidt med om benene er behåret og stemmen dyb, denne selvironi kunne vi alle lære lidt af. Men lad os nu vende tilbage til dagligdagen som studerende. Der var flere uundværlige ting, vi lærte de første år. Udover at sætningen skrabbe luder og trækker på halmtåret ca. 13.30, kunne hjælpe os med at huske håndledsknoglerne, så lærte vi også, hvad det vil sige at være medicinstuderende. Livet bestod i sin simple form af læsning, forelæsninger, holdundervisning og så ens fritid, som varierede meget i løbet af de første to semestre. Første semester, nemt, masser af fritid. Andet semester, ikke så meget fritid, for at sige det ganske mildt. Det var ren frygtlæsning op til anatomi, for vi vidste jo ikke, hvad det ville sige at gå til eksamen på universitetet endnu. Det har vi så endelig lært, efter et utal af skriftlige og mundtlige eksamener. Og nu er det så bare slut. Aldrig mere skal vi sidde ved det grønne bord og svede, mens eksaminator borer i vores viden. Forelæsningerne skulle der også stiftes bekendtskab med, og det stod hurtigt klart, at det var en disciplin, som ikke alle magtede. Det kan til tider være ganske søvndyssende, og flere har, jeg selv inklusive, som regel måtte overgive sig til Ole Lukøje, inden timerne var over. Når det var tid til frokost, så var det over på margarinefabrikken, eller matematisk kantine, som stedet også kaldes. Og hvis man var rigtig sulten, så fik man en platte bestående af en bolle, en frikadelle, og så selvfølgelig et ordentligt stykke kage. Vores tutorer havde i løbet af de første uger sat os sammen i læsegrupper, og en læsemakker eller to blev meget hurtigt uundværlig på studiet. Her havde man altid en, der var i samme båd, og man kunne følge sig ad i tykt og tyndt. De fleste af disse er i dag blevet vores nære venner. I slutningen af semestret,
Efter intensiv læsning og tærpning blev det tid til eksamen. Til makroskopisk anatomi havde vi ligget vandret på læsesalen i 4-5 måneder op til. Men det lykkedes. Og i dag står vi med frugten, med guldet for enden af regnbuen, som kunne synes meget langt væk for 6 år siden. Det skal så også lige nævnes, at vi nok er nogle af de bedste studerende i verden. For 1,5 år siden til 9. semesters eksamen fik vi nemlig alle sammen 12. At alle spørgsmål så var gennemganger, det ser jeg som irrelevant. Det gjorde Ekstrabladet desværre ikke. Som tiden gik, har vi sagt farvel til mange fag. Nogle mere tidskrævende end andre. Jeg tror ikke, jeg kender en eneste medicinstuderende, der når de ser de nye første og anden semester studerende, ikke ånder en lettelsens suk, når de ser de gamle anatomibøger. Og i deres stille sind tænker, godt det ikke er mig. Vil man gøre det hele én gang til? Hvis det kun var for fagene, så ville svaret være klart nej. Men hvis man fik alle de andre dejlige oplevelser med, og alle de dejlige mennesker, ville jeg ikke være i tvivl. Den første dag på studiet stod Allan og sagde velkommen til verdens bedste studie i store anatomisk. I dag kan jeg kun give ham ret. Det har været de bedste 7 år, man kunne forestille sig. Som medicinstuderende har vi haft mange muligheder for at forske under studiet. Jeg selv og mange af mine medstuderende har været så heldige at få lov til at forske et helt år, et såkaldt forskningsår. Som interesserede studerende er det en gave at få lov til at fordybe sig i noget meget specifikt, og forhåbentlig kunne bidrage med ny viden, der igen kan være til gavn for patienterne. Der er dog det sidste stykke tid kommet en kraftig nedskæring i bevillingen af disse forskningsår, og det er nu kun de få heldige, der kan få lov til at forske. Det giver god mening kun at få relevante forskningsprojekter i gang, og forskningsåret skal ikke ses som et gratis friår. Men når masser af unge mennesker har brugt flere og masser af timer på at skrive protokol, søge tilladelser med mere, og de ovenikøbet allerede har fået finansieret året, så giver det ikke nogen mening for mig at sige nej. Den viden, som forskningsårsstuderende kan bidrage med, er fuldt på højde med de meget dyre PhD-studerende. Og når Danmark slår sig op på at skulle være et videnssamfund og leve af dette, så er det da usmart at sige nej til unge, motiverede, dygtige folk. Bare fordi folk huhej skal hurtigere igennem studiet. Ja, vi skal skynde os. Men tænk på, man kan godt skynde sig langsomt. Og nu står vi så her. Færdige læger. Efter mange års studier. Men historien er ikke slut. Det var nærmere bare et af de første kapitler. Sammenholdet de studerende imellem på medicin er helt specielt. Igennem alt foreningsarbejdet, rusintroen og alle de fælles arrangementer, krydses venskabsbånd på tværs af årgange. Det faktum, at man altid kender en, som er lidt længere på studiet, og som kan komme med gode råd og låne en bøger, har været guld værd. Og selv samme rolle, som vi satte så stor pris på bachelordelen, hvor vi gik til vores ældre kammerater, har vi selv indtaget, efter vi er blevet de store. Vi passer på hinanden, støtter hinanden i de hårde eksamensperioder, og hjælper, hvor vi kan. Især her på 12. semester har alle vi nye kandidater hjulpet hinanden med gode råd, noter og hemmelige tips om eksaminatorer og sensorer på vores Facebook-gruppe. Denne tradition har gjort dette studie til noget helt specielt, og den skal holdes i hævd, især når vi som nu skal til at ud på den anden side og være læger. Der er ingen intern konkurrence på medicinstudiet om hvem der kan få de bedste karakterer og dermed de bedste jobmuligheder. Enspænderkulturen, som man kan opleve på andre mere kompetitive studier på universitetet, har ikke plads i medicinernes studierum. Når vi kommer ud på den anden side, så starter ræset mod opfyldelse af de 7 lægeroller, albuerne bliver spidse, og man skal frem i skoene. Her er det min drøm, at vi tænker tilbage på studietiden og tænker over, at der er brug for alle, hver en. Men hvad så nu? Nu kan vi ikke længere gemme os bag vores små røde, jeg er lægestuderende skilte. Nu er det os, der står med ansvaret for patienterne. Og selvom det lige nu virker meget grænseoverskridende at skulle modtage akutte patienter selv, så husk, vi er ikke alene. Vi har altid et team i ryggen af sygeplejersker og mere erfarne læger. Den eneste fejl, vi ikke må lave, er ikke at spørge om hjælp. Så kend dine egne begrænsninger og italesæt dem. Og når de ældre læger så lærer fra sig, så er det med at høre grundigt efter. Rent pædagogisk er der selvfølgelig stor forskel på ældre læger, men frygt ej. Vi har jo igennem de sidste par år haft utrolig meget kommunikationsundervisning.
så vi må derfor udvise tålmodighed. Og som på studiet, tag dette helt specielle sammenhold med derud og hjælp hinanden, støt hinanden. Sammen er vi stærkere, og sammen kan vi give patienterne den bedst mulige behandling. Og her tænker jeg ikke bare på lægerne imellem. Inddrag alle faggrupper og hjælp hinanden på tværs. Så kommer dagligdagen til at glide både nemmere og med større glæde. Ofte har jeg som studerende på de forskellige afdelinger rundt om i Jylland hørt læger og sygeplejersker tale dårligt om hinanden. Der skal så lidt til, før der skabes dårlig stemning på en afdeling. Arrogante overlæger har vi nok alle sammen mødt. Og det smitter af på de andre faggrupper. Derfor gælder det om at få gjort noget ved problemerne, i stedet for at gå med det selv. Gå til hinanden, snak med hinanden, selvom det ikke altid er nemt. Patienterne er vores hverdag fremover. Og selvom alle behandlinger efterhånden er skemalagt ned i mindste detalje, og vi skal nå dobbelt så meget på den halve tid, så må vi aldrig glemme mennesket bag CPR-nummeret. Vi skal huske at inddrage patienterne og deres pårørende, for det er ikke altid sikkert, at en skemalagt RCT-kontrolleret behandling er den allerbedste for patienten. Nå, hvordan får man så det gode liv? Svarmulighed A, B eller C. I vælger. Ej, det er for sjov. Heldigvis er livet ikke en MCQ-eksamen. Jeg ved det ikke, men det er vel i bund og grund det, som de fleste går og drømmer om. Så jeg har været på jagt efter en lille opskrift, som jeg kunne give videre til jer i dag. Og som det belæste menneske, jeg efterhånden er blevet, så startede jeg med at spørge Google. Det blev jeg ikke specielt meget klogere af. Herefter tænkte jeg, at hvad er mere nærliggende, end at spørge nogle, der rent faktisk har levet et langt og godt liv. Så jeg spurgte min farfar. Han lagde især vægt på tilfredsstillelsen i at udføre et arbejde, gøre noget, man er god til, finde roen i dette. Men hvad han virkelig husker tilbage på, er ikke arbejdsrelateret. Det er alt det, som er kommet udenom. Koderiet på livet. Alle de små ting, som gør ens hverdag helt speciel. Det vær så glæderne ved sin familie. Ved at gøre ting, der gør en selv og andre glade. Som læge kan man sagtens blive opslugt i sit arbejde, og måske ikke have så meget tid til andre ting, som man gerne ville. Folk bliver mere og mere ambitiøse. Man skal jo forske, deltage i diverse kurser, være en supermom og stadig træne til en Ironman. Og samtidig bliver flere og flere mennesker stresset. Vores fremtidige arbejdsgiver presser også på, for at alting skal gå hurtigt, og alting skal effektiviseres. Med alle disse indtryk er det vigtigt en gang imellem at stoppe op og anskue sin situation lidt for oven. Er jeg tilfreds? Skal der ske ændringer? For hvis man ikke er glad i sin hverdag, er det så det værd. Og hvis man ikke er ærlig over for sig selv, ender det med, at man brænder ud. Det er lige så vigtigt at passe på sig selv, som det er at passe på hinanden. Men hvad der er præcis dit krydderi, det kan kun du finde ud af. Find ud af, hvad der gør dig glad, og hvad der motiverer netop dig. Som nyuddannede læger er vi utrolig privilegerede. Vi er sikre på job, vi er sikre på en god løn. Alle de økonomiske rammer skulle være der for at få et godt liv. Det er bare op til os selv at skabe det. Som afslutning på denne tale vil jeg gerne takke alle pårørende for stor støtte igennem mange års studier. Uden jer havde det ikke været det samme. Stort tak til universitetet for at give os muligheden for at uddanne os i så smukke rammer og med så kompetent undervisning, som vi har fået. En særlig stor tak skal lyde til alle de nye kandidater for, at I har været med til at gøre disse år til noget helt specielt. Tak fordi I er, som I er. Om lidt skal vi aflægge lægeløftet. Den endelige overgang fra studiet med til læge. Efter vi har skrevet vores navn i den tykke bog, er der ingen vej tilbage, så starter vores lægeliv. Hippokrates, den græske filosof og læge, skrev den hippokratiske ed, og ud fra denne er det danske lægeløfte skabt. Det er nok de færreste, der ikke ryster bare lidt på hånden, når denne underskrift skal sættes. Tænk på, at vi med denne underskrift bliver en del af den danske lægestand, en del af historien. Jeg ønsker jer alle et fantastisk og meningsfyldt arbejdsliv, og jeg ønsker jer mange gange held og lykke. De næste mange år af vores liv ligger foran os, og mange kapitler skal endnu skrives i vores historie. Så fat pinden allerede i dag, og start på historien om netop dit liv, som du gerne vil have det. Tak for det.